down on the floor. I wanna come and just give you my ring, give you my ring. I wanna give a round of applause. I like the way you wanna rule like a king. She bought a dumb boy. Josef, du slider i den nede i styrkerum for tiden. Hvordan går det med din genoptræning? Det går rigtig godt. Det går fremad, kan man sige. Nu er jeg begyndt at kunne gå normalt og træne i svømmehallen i løb i vandet, så det går rigtig godt. Hvad betyder det for dig at mærke de der fremskridt? Det betyder utrolig meget. Jeg har ikke rørt en bold i 6-7 uger nu og 5-6 uger, så det glæder mig utrolig meget til. Jeg håber snart, jeg kan komme tilbage til min kæreste, som jeg har slået op med desværre fodbolden. Så jeg glæder mig utrolig meget. Hvordan er det for dig, det der med ikke at kunne være med derude på banen, når de andre de løber rundt derude? Det er ikke så godt. Det fodbold betyder alt for mig, så det er rigtig hårdt, men vi har så gode spillere på holdet, så det er selvfølgelig op til de andre at vise, at de godt kan spille med. Så selvfølgelig, det betyder utrolig meget for mig at spille, jeg håber selvfølgelig, at jeg snart kan komme tilbage på banen igen. Den her sommer, der venter for dig nu, der folk går på pause nu, der bliver lidt sommerferie. Hvad skal du bruge sommeren på sådan rent træningsmæssigt? Jamen, jeg har ikke sommerferie. Man kan sige, at min sommerferie var, da jeg lå derhjemme og spillede PlayStation. Men jeg har heller ikke brug for sommerferie. Jeg vil hellere at træne. Så jeg skal bare arbejde hårdt og håber på, at jeg kan starte op med drengene igen. Hvordan ser du næste sæson for dig, hvis er, du bliver klar så hurtigt som du håber? Jeg glæder mig utrolig meget. Jeg håber bare, at jeg kan komme tilbage og ødelægge Superligaen. Jeg savner fodbold så meget, det kan beskrives. Så jeg glæder mig utrolig meget til at starte op igen. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.